og han hedder Malte. Ja. Ja. Så hvad er det for et løbehjul, du har? Jeg har et District V4 Complete løbehjul. Så det vil sige, at jeg ikke selv samlet det. Clampen, den er fucking fed. Det er det nye. Og hjulene, de er også fucking vilde, de er. Ja, det er fucking godt. Og håndtagene, dem kan jeg rigtig godt lide. Det er også bare dejligt. Og selve dækbredden, det er altså bare rigtig dejligt. Det gør bare, at du står bare langt bedre på det. Du har langt bedre balance, så du kan lave nogle vildere tricks. Og bremsen, den er ikke så god. Den knækker rimelig hurtigt. Jeg har fået en ny af Skatepro, på grund af min knækker efter 2 uger. Ja. Og klampen virker faktisk ikke rigtig på det her løbehjul. På grund af, der er så sådan en skrue oppe herfra, og så oppe i her. Så sådan en skrue, så klampen virker ikke på det her. Gør det ikke på nogle af District løbehjulene? Mener jeg noget? Jo, nej, det gør det ikke. Og nedenunder, der er det også fucking fedt. Ja. Yes. Så er det mit. Jeg har lige fået mit nye løbehjul her. Købte det i Miles i København. Det er en fed forretning, det vil jeg bare lige sige. Der kan I godt købe alle jeres ting. Ja, så der fik jeg det her. Jeg fik købt det sådan rimelig billigt. Ja. Så, og det, altså den her barn, den er rimelig høj. Voksen. Ja, den er voksen, tror jeg nok. Men de sagde egentlig, den passede mig derinde, men jeg tror, jeg skærer den lidt ned. Bare 3 cm ned til Jacobs' højde cirka. Så ja, det er det. Yes, og Maltes clamp, det er sådan en 4-dobbelt clamp. Ligesom, den er fed. Ja, og den er også bred, ligesom Jacobs her. Ja, det er også et rigtig bredt dæk. Den er bred her, og ja, det er egentlig også et let løbehjul i det. Yeah!